Nu skulle I gerne se min skærm med et slide på om spildevand og klimatilpasning. Og det er et af de emner, som vi også har med her på kurset, og det har vi med til sådan et introduktionsniveau. Det har en vis sammenhæng med lokalplanlægning. Og der kan man se næste slide. Så jeg kan få skifte. Ja, det her slide. Det er godt nok et stort slide. Men der er noget, der hedder klimatilpasningsplaner, eller kaldes klimatilpasningsplaner, og så er der noget, der kaldes klimalokalplaner. Og begge typer af planer her, det er planer efter planer. Klimatilpasningsplaner og klimalokalplaner. En vejledning. Og den bygger på en aftale mellem regeringen og kommunernes landsforening. Nå, men så de der klimatilpasningsplaner, som så kom efter den her vejledning var kommet, det er, de kom i form af kommuneplaner, enten som tillæg, eller også bliver de indarbejdet i kommuneplanerne. Så vi er altså gør med et helt almindeligt kommuneplanemne, kan man sige. Det fremgår bare ikke rigtig tydeligt af planloven, at det skal behandles på den her måde i kommuneplanerne, for det bygger på den her vejledning. Jeg kan lige sige lidt om den her planlægning. Den opererer med tre kort, og det er altså ret simpelt. Det første kort, det er et kort hvor over hvilke arealer, der bliver oversvømmet, hvis der kommer en masse vand. Og det andet kort, det er så et kort over, hvor har vi de mest værdifulde samfundsmæssige bygninger og infrastruktur. Og det tredje kort, det får man så ved at lægge de to sammen. At der, hvor vi har noget, der er meget værdifuldt samfundsmæssigt, og vi har en stor risiko for, at det bliver oversvømmet, det er der, vi skal gøre noget først på klimatilpasningsområdet. Så det er jo altså de kort der, og I vil kunne se dem i mange kommuneplaner, hvis I finder nogle kommuneplaner. Og så kom den med nogle anvisninger til, hvad der så skulle indgå i kommuneplanen, i hovedstruktur, retningslinjer og rammer. Og så kom det med noget, der var en lille smule fremmed, måske for kommuneplanerne, nemlig en handlingsplan. Altså kommunerne skulle også skrive, hvad vil vi gøre, hvornår, og hvad vil vi gøre først. Og det er nok det, der var sådan, der gik mest på tværs af den traditionelle kommuneplan, som jo ikke har været på den måde handlingsorienteret. Jeg fandt et eksempel for her på en klimatilpasningsplan. Jeg tror, det var fra Vejen Kommune, som så har lavet en klimatilpasningsplan her i 2014 og skriver noget om det på deres hjemmeside. Og det er jo nogle år siden. Så gik jeg over og så Vejen Kommunes kommuneplan. Det kunne man se via den her planportal, som kommunen havde lavet. Jeg klikkede mig frem til kommuneplanen. Nu har jeg bare åbnet det her. Kommuneplanen for Vejen Kommune. Og jeg tror, jeg kom ind i retningslinjerne. Yes, der er klima. Jeg kan se, at de så har indarbejde nogle af de her klimabestemmelser fra deres klimatilpasningsplan. Det er simpelthen bare blevet bygget ind i den helt almindelige kommuneplan. Så når nogle kommuner henviser til deres klimatilpasningsplan, så kan det endelig enten være et særskilt dokument, altså en PDF, man kan finde inde på deres hjemmeside, eller det kan være noget, de har bygget ind i deres almindelige kommuneplan. Og under alle omstændigheder, så har det status af kommuneplan, og det vil sige, at det er ikke bindende for borgeren. Det er ikke bindende for borgeren. Godt. Men det er jo borgeren, der skal gøre noget, i hvert fald en gang imellem. Så er det borgeren, der skal gøre noget. Hvordan regulerer man så borgeren, borger og virksomheder? Ja, det gør vi via de her tre tilladelseskrav, vi har i Miljøbeskyttelsesloven. Hvis man har noget spildevand, så skal man af med det her spildevand. Og det kan man enten komme af med ved at lade det sive ned i jorden. Du leder det enten ud oven på jorden, eller du leder det ud i et hul, der er gravet i jorden, eller du leder det ud ned under jorden i en faskine, og det siver lige så stille ned igennem jorden. Eller du kan lede det ud i noget andet vand, for eksempel en sø, eller et vandløb, eller i havet. Eller du kan lede det i et rør, som er et kloakanlæg. Så det er de tre muligheder, som man har for at komme af med sit vand. Og de tilladelser, dem kan man ikke få andre steder end hos kommunen. Og det er den måde, kommunen kan styre, hvordan skal vi så aflede det her vand. Hvis nu der er kapacitetsproblemer i kommunens kloakanlæg, ja, så vil de jo være meget tilbageholdende med at give en tilslutningstilladelse til tagvand og
regnafstrømning fra befæstede arealer. Ja, hvad skal man så, hvis man ikke kan få lov at lede det i kommunens kloakanlæg? Ja, så må man søge en anden tilladelse. En tilladelse til at sive det ned i haven, for eksempel. Så det er via tilladelseskravet, at kommunen kan styre borgernes aktiviteter på spildevandsområdet. Men grundlaget, administrationsgrundlaget for de her tilladelseskrav, de er styret af klimatilpasningsplanen og spildevandsplanen. Fordi spildevandsplanen er så en sektorplan, der ligger under kommuneplanen, og som skal, kan man sige, rammestyres af kommuneplanen, og det er i spildevandsplanen, at man så kan tage konkret stilling til, inden for det her kloak, og blandt, der er der måske ikke kapacitetsproblemer, der kan man godt få tilladelse til at tilslutte tag- og overfladevand inden for det her kloak, og blandt, der har vi store kapacitetsproblemer, der kan man ikke få tilladelse til at tilslutte tag- og overfladevand. Der må folk gøre noget andet, der giver vi tilladelse til at nedsive det, hvis det er fra den og den type tage, hvis det er fra nogle andre typer tage, så giver vi ikke tilladelse til at nedsive det. Okay. Så det var en lille smule, ganske lidt om, hvad en klimatilpasningsplan er. Så kom der også det her begreb, der hedder klimalokalplaner. Og klimalokalplaner er skrevet her, det er helt almindelige lokalplaner, der har fokus på klimatilpasningsforhold. Så det er bare noget, vi kalder en bestemt type planer, som sådan i særlig grad går op i at regulere de her klimatilpasningsforhold, som jo kan være både, kan man sige, havstigninger og også erosion fra vandløb ved store nedbørshændelser, men som jo så også altså især er sådan oversvømmelser fra kloakkerne. Og det vil sige forebyggelse af oversvømmelserne fra kloakkerne, det vil sige, at der er gjort plads til, at man kan nedsive regnvandet lokalt, regnafstrømningen lokalt. Men det vil sige, at vi skal stadigvæk, når vi laver klimalokalplaner, så skal vi stadigvæk have et krav om planlægningsmæssig begrundelse. Det er ikke så svært, fordi det har jo noget med vores fysiske miljø at gøre, vores infrastruktur, at vores kældre og vores veje, de ikke bliver oversvømmet. Så der er som regel en god planlægningsmæssig begrundelse for de her klimatilpasningsbestemmelser. Det mere kan være svært, det er at finde den her hjemmel i lokalplankataloget. Det kan godt være, at vi skal gå over og kigge på lokalplankataloget igen. Det tror jeg, vi skal. Det var paragraf 15 stykke 2. Men der er ikke nogen af de her lokalplankatalogpunkter, der direkte siger noget om klimatilpasning. Så vi er stadigvæk i vidt omfang ude i den her udforming, anvendelse og vedligeholdelse af ubebyggede arealer. Så det vi kan, det er, at vi ligesom vi kunne reservere et areal til et læhegn, så kan vi reservere et areal til et regnvandsbassin, som så muliggør, at vi kan forsinke vores overfladeafstrømning, som så muliggør, at vi kan aflede vores regnafstrømning her til den nærliggende vandløb, uden at påvirke vandløbet hydraulisk for kraftigt. Og så kan man godt kalde det en klimatilpasningsplan. Man kan også bare kalde det en helt fornuftig lokalplan, som tager højde for de udfordringer, som vi har i dag i vores byområde. Se. Når nu vi skal give sådan en nedsivningstilladelse eller udledningstilladelse til spildevand, så kan man faktisk se på det fuldstændig, som vi har set på stort set alle de andre ting. Er der nogle stopklodser? Der har vi Natura 2000-områderne, vi har de her yngre restområder, og så har vi nogle miljømål for vand, som vi har snakket om, også i forbindelse med habitatreglerne. Altså, man kan ikke give en tilladelse til at udlede noget regnafstrømning fra et villakvarter til et vandløb, som har et miljømål, som ikke er opnået endnu, hvis det her regnafstrømning, det vil gøre, at vi ikke kan opnå miljømålet. Og ligesådan, man kan ikke give en tilladelse til at udlede noget regnafstrømning til et vandløb, som har opnået miljømålet, hvis det vil gøre, at en af de ting, vi måler på, for eksempel smådyr eller planter eller fisk, de falder i niveau. Det er det, som vandrammedirektivet har givet os. Det er den miljøbeskyttelse, som vi fik med vandrammedirektivet. Det er de der miljømål.
Hvis ikke der er nogle stopklodser, ja, så kan vi jo så kigge i kommuneplanen, og vi kan kigge i spildevandsplanen, og så kan vi træffe en afgørelse.